jeg kan slet ikke sidde stille. Nej. Han er hyperbarn. Jeg siger ikke noget. Jeg sagde ikke noget. Jeg sagde det. Hvor er Heine henne? Sjov, han kommer næsten aldrig ud. Jo, i hvert fald. Ej, Kurt, hvor er Heine henne? I'm thinking the same. Hvad? Okay, ja. Det var synd. Håber han er okay. Man kan godt blive dårlig at spille til en koncert. Are you poking me? Poke. Hallo? Poke. Fuck, man. Poke. Nu har du fået mange pokes. Poke. Må jeg se poke? Poke. Pokémon! Må jeg også få et krammer? Din krammer er simpelthen så dejlig. Poke. Ja, du må gerne poke min kind, hvis du vil det. Poke. Hvis du bare gør det sted, hvor du kommer først. Den kan vi godt lide. Sejt hår du har, mand. Har du pladen? Ja, jeg har 4 plader. Hun styrer. Er han ikke bare den sygeste bassist, jeg er? Det er selvfølgelig crazy. Ja, jeg tror snart efterhånden. Ikke ham, I kan se. Oh my goodness. What the group? Tror du, han er lige så fed som Nej, Rance? nej. Ser ikke. Roligt. Det må du ikke sige. Roligt. Det er Tim Armstrong med Wake Up og Hold On. Ikke guder. Det er faktisk solo med Tim Heidi Armstrong. Det er Rance. Jo, men det er jo